Vi har lavet en måling af 16-årige Ellens blodtryk og puls. Vi har målt hendes blodtryk og puls, mens hun hviler sig. Vi har målt blodtrykket og pulsen, efter hun har hvilet sig i en stående position, imens hun er stående, mens hun laver fysisk aktivitet, og til sidst 5 minutter efter hun har lavet fysisk aktivitet. Vi har lavet et resultatskema og en graf af resultaterne, som vi vil forklare. Både i resultatskemaet og i grafen har vi målt pulsen, det diastoliske tryk og det systoliske tryk. Du kan se på pulsen, at den stiger fra 80 og helt op til 130 ved fysisk aktivitet. På det diastoliske tryk sker der et fald fra når Ellen hviler til når hun står op igen. Sker der et fald fra 100 til 71, hvorefter den stiger til 94 ved fysisk aktivitet. Det systoliske tryk stiger først fra 103 til 129 og falder igen fra 129 til 104. Ved fysisk aktivitet stiger den helt op til 125, og den bliver ved med at stige til 133, når hun bliver stående efter fysisk aktivitet.